Ja, nu vil jeg give jer en lille lektion om nutidsr. Der er lige stille deroppe. Nutidsr. Der kan forekomme mange sætninger, hvor man skal bruge hvor nutidsr kan være rimelig svært. Måden man gør det på, det er navneform. Det er minus r. Altså, det slutter på e. Og nutidsr. Nutid, det er plus r. Altså, det slutter på r. Det er rimelig simpelt. Vi kan lige starte med den først. Du kan sætte et andet ord ind i stedet for at høre, om det er kører. Du kan fx sætte, jeg kysse. Og jeg kysse uden for en slagtepande, det lyder ikke særlig godt. Så derfor skriver du. Så prøver du at kysse op. Jeg kysser uden for en slagtepande. Det lyder 1000 gange bedre. Så kan du regne ud, at det også skal er på kører, du har valgt at bruge. Så skriver du, jeg kører. Det lyder 1000. Ja, så har vi løbe til Aalborg. Det kan man høre, det lyder forkert. Den er ikke så svær igen, for der kan man høre det tydeligt, efter man skal have e, slut på e eller slut på r. Men vi kan lige prøve at sætte tisser ind. Tisse. Vi tisse til Aalborg, det lyder også forkert. Det er hvor du skal være på. Og så, ja, så skal jeg også være på det ord, der skal ind. Eller vi tisser til Thisted. Så der skal bare stå løber. Man kan også høre lidt tydeligt efter indsætning her, efter der skal være slut på e eller slut på r. Og så har vi at køre langsomt. Og der kan man sætte kysser ind i stedet for. At kysse langsomt, det lyder ikke særlig godt. Nej, så det er navnet. At kysse langsomt. Så det er navnet. Så det er navneform. Og så er det uden r.